Hi, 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 hi. Meatloveren. Altså, den vil jeg bare sige. Der er seks slags kød, der noget, alle kan lide. Den er virkelig... Skal vi giftes? Ja! Jeg er nødt til at ringe til min mor! Sikke en dag! Den har du glædet os begge to meget til. Du lyder lidt mindre som din mor. Men hvem fanden har bordbønt med til nogen andres fest? Hun kunne da godt lide sovsen. Ja, men den har du jo lavet! Jeg står lige her lidt. Jeg kan godt klare det. Hvis man ikke har det godt... Ja, men der er jo ikke nogen, der har det godt hele tiden. Nej, vi har det heller ikke godt hele tiden. Nej, men vi er jo heller ikke ved at gå fra hinanden. Det oplever jeg ikke. Det vil jeg gerne møde.